Den håndfri parkeringsfunktion giver dig mulighed for at finde en parkeringsplads og parkere eller køre ud af en parkeringsplads uden at skulle betjene rattet. Funktionen anvender data fra ultralydssensorerne foran og bag på køretøjet. Når du aktiverer håndfri parkering, aktiveres parkeringshjælpen for at hjælpe dig med at manøvrere, og hvis det er monteret, aktiveres bakkameraet eller 360-graders kameraet også. Hvis du vil slå denne funktion til, skal du gå til afsnittet Køretøj på OpenR-Link midterskærmen og vælge håndfri parkering. Afhængigt af dine personlige indstillinger, kan du også slå denne funktion til med knappen Favoritter på rattet, eller ved at vælge widgeten Håndfri parkering på multimediesystemets startskærm. Du kan vælge en af tre typer manøvrer. Parallelparkering, vinkelret parkering og exit-parallelparkering. Ved vinkelret og parallelparkering vil systemet ved mindre end 30 km i timen søge efter en baglæns parkering eller parallelparkeringsplads på begge sider af køretøjet. Når der registreres en ledig plads, indikeres dette på midterskærmen med et lille P. Kør langsomt indtil meddelelsen Stop vises, og denne ledsages af et lydsignal. Parkeringspladsen bliver grøn på midterskærmen. Stop køretøjet. Sæt den i bakgear. Denne lampe vil lyse i instrumentpanelet, og der udsendes et lydsignal for at indikere, at manøvren startes. Du skal nu slippe rattet og følge instruktionerne på skærmen. Du skal blot bruge gearstangen og pedalerne til at foretage successive manøvrer fremad og baglæns. Din hastighed bør ikke overstige 7 km i timen. Når manøvren er færdig, slukkes indikatorlampen, og der lyder et akustisk signal. For at forlade en parkeringsplads i en bås, skal du aktivere funktionen, vælge det tilsvarende diagram på skærmen og aktivere indikatoren på den side, hvor du ønsker at forlade køretøjet. Når funktionen er klar til at gribe ind, vises en meddelelse på multimedieskærmen. Tryk på OK for at starte. Denne lampe vil lyse i instrumentpanelet, og der udsendes et lydsignal for at indikere, at manøvren startes. Du skal så slippe rattet og følge instruktionerne på skærmen. Når køretøjet har forladt parkeringspladsen, viser systemet meddelelsen Manøvre fuldført på multimedieskærmen, og indikatorlampen på instrumentpanelet slukkes, ledsages af et lydsignal. Bemærk, at manøvren afbrydes, når du tager rattet, når bilen har stået stille for længe, når en forhindring gør, at manøvren ikke kan gennemføres, eller når en dør åbnes. Årsagen til afbrydelsen vises på din multimedieskærm. Sørg for, at forholdene igen er i orden til at fortsætte manøvren. Så snart indikatorlampen blinker på instrumentbrættet, er systemet igen klar til at fortsætte manøvren. Manøvren afbrydes, hvis din hastighed overstiger 7 km i timen, eller hvis dit køretøj har foretaget mere end 10 bevægelser fremad og bagud under manøvren. Kontrollampen på instrumentpanelet slukkes. Der lyder en signaltone. For at sikre, at systemet fungerer korrekt, skal du sørge for, at ultralydsdetektorerne ikke er skjult af f.eks. snavs, mudder eller sne. Husk, at denne funktion er et ekstra hjælpemiddel, som ikke må medføre, at føreren bliver uopmærksom. Foretag altid en visuel kontrol for at sikre dig, at den ledige parkeringsplads, som systemet foreslår, er fri for forhindringer. Systemet har muligvis ikke registreret genstande, som befinder sig i sensorens blinde vinkler. Du skal desuden være opmærksom på, at rattet kan dreje hurtigt under manøvreringen, så du må ikke placere hænderne i rattet, og du skal sikre dig, at der ikke er noget, der kan påvirke rattets drejningsmanøvre.